Hey dudes, Dekom Gene her, og det her er Ultimate Army Tycoon, hvor jeg håber, at jeres... Hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed, som min er. For min, den er rigtig... Den er rigtig god. Vi har et battle, vi har en inventory, vi skal bygge en kæmpe tycoon, og så skal vi... Jeg ved ikke, hvad det der er, men vi skal nok gå den her vej lige nu, fordi de ser... Hallo? Jeg tænker, vi vil... Vi smadrer dem. Vi smadrer dem lige om lidt. Men først skal vi snakke med hende her, som er helt op at købe over et eller andet. Hvad? Så skal jeg købe den her? Jeg har købt den. Nu får du for guld, så kan du spawne tropper ind. Kan jeg... Hvad? Kan det? Kan jeg spawne tropper ind? Hvordan gør det? Vis mig lige, hvordan jeg spawner tropper. Vi kan købe en pumpe. Åh ja. En pumpe. Det, så kan vi pumpe tropper ind. Er det seriøst ved at blive mørkt nu? Kom, Keen Gaming er lige spawnet ind. Og så går den ned eller op solen? Jeg tror, den går ned. Skal jeg følge... Hvad vil du? Hvad vil du, dame? Vi har nogen af 50 penge. Vi kan købe... Vi kan ikke købe den der. Hvad kan vi nu? Skal jeg klikke på noget, eller? Hvorfor løber du efter mig? Hvorfor går du efter mig? Gå væk! Okay, kan vi opgradere den her? Hvad koster den her opgradere? Den koster 50 at level den op. Kan I se det? Whoopty, boopty, pengene. Vel, hvad er det her? Det er pumpe... Altså, det her giver vand. Hvad gør vand? Men skal vi battle nu? Hvad? Okay, så vand giver dem her. Spawn menu, spawn. Yeah. Yeah, vi skal spawn. Spawn helt bunke, mand. Vi spawner helt bunke. Okay, start battle. Hvad, hvor jeg er hernede, så vi skal have den her. Vi skal have den her. Klar til battle. Sådan der. Kom, Keynes her, vælter ind mod græskerhovederne. Oh yeah. Vi vinder kæmpe stort. Den er legendary. Den er død. Den var legendary. Ikke også? Gå væk med den der. Vi mistede en. Vi mistede flere. Dig. Tag den så. Dig. Se nu der. Du er den jo mega sur på mig. Men hvordan? Hallo. Så kommer de igen. Kom Keens kæmpe stor her. Gør det. Smad den. Yes. Så finder vi den her nu, eller? Har vi gjort det? Jeg føler vi. Hvorfor får vi så mange penge? Vi får penge af at battle. Vi har fået mega mange penge bare af at battle. Okay, fint nok. Så der er kun én måde at tjene penge på her. Det er ved at battle helt vildt. Nu kører vi lige et skur der. Så kører vi også den her. Ja, vi skal have flere bord. Vi skal have flere bord, blev der sagt. Sådan der. Sådan. Level up. Det var dyrt. Vi kan level den her op. Det var billigt. Den level up. Den her level up. Det er også dyrt, men vi tager det. Har vi ikke penge til. Det har vi slet ikke penge til. Det er dyrt. Oj, det er dyrt. Okay. Det er det, vi skal have. Ikke også? Så kan vi battle helt vildt. Sådan der. Kan vi level den her? Ja, billigt. Billigt. Mega billigt. Den der skal være i. Den kan vi ikke have nu. Okay. Super fint. Hvad så næste skridt her? Hvad er næste skridt? Hvordan battler vi mere? Så vi har den her camp space. Vi kan max have 10, eller hvad er det, der står? Vi kan max have 10. De battler stadig løst op. Hvor kom... Det er ikke mindre der. Det er mere. Så kommer Kom Keens Gamer her. Men det er da ikke 10 det der. Det er da 5 det der. Smadretid. Sådan. Vis dem, hvem der er bosses, man. Kan I se det? Så har vi gjort det? Jeg er lidt af tvivl, at vi har gjort det. Jeg tror, vi har gjort det. Okay, det kan vi i hvert fald ikke. Vi køber front stone wall. Yes, det skal vi have med have. Hvad er det der? Side stone wall? Ja. Hvis der er noget, Kom King Gaming kan, så er det beskytte sig selv. Men så sender alle sine soldater ud for at klare ærterne for sig, ikke også? Okay, så det her, det er en Kunai Ninja, vi laver nu. Den koster lidt penge, og så går den fuldstændig... Hvordan får jeg en ny? Et eller andet sted, der må vi kunne få en federe en plankegulv. Ja, hvorfor ikke? Og den der, ja, skal vi også have. Der er Ninja Capsule. Hvad er det her? Vi kan få flere... Vi kan få nogle nye. Det koster 300 for ny. Kan vi åbne 3? Nej, det koster... Det kan man i hvert fald ikke. Der skal man have ro. Okay. Giv mig noget fedt. Giv mig nogle fede. Giv mig en rigtig fed en. Vi vil gerne have en mythical. Mythical eller derovre, kan vi... Vi fik en healer angel. Okay. Lad os lige se her. Healer... Your army, der er zero. Vi kan få den her også. Kan vi? Hvor er min herhen? Okay, så de spawner den her. Battle started. End fight. Okay. End fight. Så nu laver vi en ny her, ikke også? Vi laver en... Gå væk! Hvad får vi nu? Den har vi allerede. Der spilder alt penge. Okay. Okay, men det er meget fedt, vi har rares, men jeg vil gerne have en epic. Epic kunne være fedt. Gå nu væk! Der var den.
Der var den. Yes, vi har candy nu. Ikke også? Prøv at se, hvad vi kan lave nu af battle her. Vi har denne her. Den giver 139 skade, ikke også? Den koster lidt vand, men vi gør. Dem skal vi have. Upgrade your camps. Kan jeg ikke spawn den? Jeg kan spawn den her. Hvorfor kan jeg ikke spawn den her? Upgrade your campsite to train more troops. Har jeg lige unlocket en epic, vi ikke kan bruge endnu, eller? Men jeg forstår det, Jeg kan bruge min healer angel, den fylder 10. Det er der, hvis kan jeg bruge den her? Jeg kan ikke bruge den. Okay, men healer angel kan vi godt bruge. Men jeg kan kun have én af dem. What the crap? Skal jo ned med mig også være sindssyg. Det kan jeg godt love jer for. Prøv at se min healer angel nu. Er klar? Til at går fuldstændig bananser herover. Hvad? Er du sidder og laver noget fedt? Ja, hun er død. Der. Hun er død. Så det er jo bare skønt. Okay, vi har en epic bunkers tilbage her. Så han er rimelig episk. Han smadrer mine tropper fuldstændig. Men vi har gjort det. Vi har overtaget her. Betyder det, at vi tjener flere penge? Jeg er lidt i tvivl. Hvad sker der hernede? Skal vi også hernede? Jeg tror, det er måden, at vi tjener penge på. Jeg ved det ikke. Der spawner der nye om lidt, og så tjener vi flere penge. Men lige nu er målet bare at tjene endnu flere penge, så vi kan opgradere vores camp. Den koster Titan event, det lyder. Hvad for noget? You need more power to enter. How to gain more power? Power is the number you see on the troops. Det er jo vatøj. Hvad for noget? Så vi skal have flere tropper. Hvad for noget? Jeg er forvirret. Er det min power der? Jeg har 5 i power, eller? Troop power 15. Det var det her, ikke også? Troop power 15. Det skal vi have meget, meget mere af. Det kan jeg godt love dig for. Men inden vi kan få mere, så skal vi opgradere vores camp. Og det koster 35.000, altså. Hvordan skal jeg nogensinde få 35.000 her? Jeg kan få det, jeg bor her. Vi skal have flere droppers. Mange, mange flere droppers. Skal vi opgradere? Nej, det kan jeg ved, men ikke. Det er dyrt. Det er rigtig dyrt. Til gengæld, så stiger den rigtig voldsomt. Så, det burde vi gøre, ikke også? Upgrade. More fight. Sådan. Så er der battle. Jeg ved ikke, vi er åbenbart tabt op, men så er der battle igen. Så er der kæmpe battle mod piraterne. Smadre dem. Åh, nej, Frederik! Er I søde og smadre? Har vi gjort det? Har vi smadret piraterne? Jeg tror, vi har smadret piraterne. Men er det så meningen, vi skal videre, eller hvad? Hvis jeg siger end fight, for eksempel her, og så siger jeg start fighting, og så i stedet for conquer mode, hvad? Så følger de efter mig, ikke også? Hvorfor har I så lidt liv? Okay, conquer lige den her. Conquer lige den her for at komme King Gaming. Gør fedt, hvis I lige kommer med her. Ja. Har I så conquered nu? Ingen ved det. Er I klar derop, fordi der er battle dernede? Ja, der er sørøver battle hernede. Skal vi med? Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé at smadre sørøverne her. Det gør vi. Change location. Hvad kan vi... Ui. Hvad? Er det meningen, at jeg skal tage hele øen her, eller? Bor der ikke nogen på de andre? Jeg er forvirret. Vi kan ikke tage den der. Det kan vi ikke. Det vi kan gøre, vi kan tage herop. Base point C. You can only attack other people's blood. Hvad for noget? Kom her. Så vi smadrer. Nej, der er en af dem, der faldt ned. God, de falder alle sammen ned nu. Okay, vi har sendt hele min hær afsted mod Sørdo. Vi har taget det her easy peasy level squeezy. Nu sætter vi hele det her af sure ninja'er direkte mod Sørdo. De er væk. De har givet op. De så kom King Gaming. De er ikke gået væk. De er der stadig. Jeg tror på jer, men jeg bliver her. Jeg holder lige udkig derfra. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Okay, jeg bliver det her. Så hvis I lige klarer den, så kan vi bare være skønt. De er døde. De er alle sammen døde. De er alle sammen døde. Okay, fedt. Vent nu lidt. Vi kan evolve dem. Vi kan evolve mine healer angels. Hvad får vi så for noget fedt noget? Så fik vi en gigamax. Det er umiddelbart den dårligste, men... kan vi respin den? Godt så sikkert Robux. Det kostede Robux, ja, men vi kan evolve en til. Så fik vi en Godspeed. Det var også den dårligste. Vi kan evolve en til. Kom så. Dynamax. Vi fik en Dynamax. Er det godt? Nej. Der er lige battle her, ikke også? Vi har lige gjort alt muligt. Det skal der mere af. Inventory her. Der. Så kan vi kan evolve vores ninja'er. Jeg tror nok, vi skal. Okay, en Mighty. Prøv at se. Ja, det er fint. Vi evolver en til. De bliver meget federe nu. Ish. De bliver en lille smule federe, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor meget federe. Jeg forestiller mig, at de bliver meget, meget federe. Vi har en Healer Angel, som er rare og evolve. Og så en Kunai, som er... Den er næsten dobbelt så god, jo. Okay, lad os lige prøve at evolve de her. Vi evolver lige de her også.
Nu giver det meget mere mening, at man bare skal have mange flere. Det går væk. Okay, den var skrald. Den var skrald, men det betyder så, at vi kan lave endnu federe nu jo. Ja, end fight. Despawn the thing. Så vi har den her nu. Hvor meget fylder... Hvor meget... Den... Okay. Den fylder stadig 10 space. Okay, despawn den her. Så vi kan stadig lave en af dem her. Men vi kan også... Hvad kan vi lave nu? Er de her gode? Har vi fået noget fedt, eller har vi ikke noget, hvor der er fedt? Jeg er lidt forvirret. Lad os lige... Nu spawner vi lige 5 af de nye her. Dem har vi evolved, ikke også? Dem har vi evolved. Start the thing. Der. Attack! Hvordan der. Så er der eddermame fight. Fight med min evolved. Prøv at se dem. De giver ikke op for noget. De smadrer dem bare. Ja. Dengang vi vandt over dem alle sammen. Okay. Men vi har så mange penge nu, at vi kan købe camp herovre. Tror jeg. Han har tænkt sig at gøre det i hvert fald. Og nu har vi... Fordi vi har købt camp, så har vi 20 space nu. Så nu kan vi have en af dem her. Vi kan have en healer angel nu. Ja, vi kan have en healer angel. Ja. Vi kan også have en buemand, tror jeg. Kan vi det? Det kan vi eddermame ikke. Så skal vi fjerne en af dem her. Det er stadigvæk ikke nok. Spawn to af dem her, og så healer angel, som er sindssygt. Okay, det er vores nye... Det er vores nye hær, det her, ikke også? Er klar? Vores nye hær består af en healer angel, og... Nu er de alle sammen væk. De er alle sammen væk nu, så er vi ikke. Så, okay. Men prøv at se, hvor sej de er. Jeg går ud fra, at de er fede. Det finder vi så ud af, ikke også? Det finder vi så ud af. Hvordan får jeg plads til endnu flere? De gør det nu! Smadre! Healer angel er død, eller hvad? Okay, så de døde alle sammen til nogle karatebørn. De kommer igen her, som om der er noget at bange for. Healer angel, go nuts! Do it! Healer angel, ikke dø! Lav noget fedt! Ja, det er fedt, det der! De er mega fede, de her! Vi tjener lidt penge på det! Okay. De skal bare have lov til at battle. Jeg vil bare gerne have et større her. Lad os se, hvordan er den på nu? Jeg tror, vi kan få den endnu højere op. Jeg tror, vi skal bare have flere droppers, mand. Men jeg tror, det er bedre at opgradere de her. I hvert fald lige til at starte med, selvom det koster mange knasters. Oj. Group wheel. All time earnings. Skal vi have noget af det her? Det er fedt, det der. Det er fedt. Så group... Hvad for noget? Available. Kan jeg få en group reward? Hvordan får jeg det? Spin. Gjort noget. Battle startet. Fik jeg zero af, jo. Goddammit. Alright, kom. Keen har en rimelig stor her nu. Og han er ikke bange for at bo. Nu smadrer vi lidt dem her. Vi smadrer lidt dem her først. De har ingen chance. De har zero chance, ikke også? Sådan der, så smadrer dem. Skal vi lige gå ned og vise de her sukkerøver her, der er boss? Nu skal I bare se her. Vi har bueskytter. Vi har fodfolk. Vi har en healer. Vi har hende der epic-duden, som... Jeg ved ikke, hvad hun gør, men hun er med i hvert fald, ikke? Så nu går vi herned, og så viser vi de her almindelige, usle pirater, hvem det er, der bestemmer her på i landet. Smadrer de der både der? Vinder vi? Jeg er lidt i tvivl, om vi vinder. Jeg tror ikke, vi taber umiddelbart. Min busko, der kommer først nu! De kommer alt for sent! Jeg havde vundet, hvis de var kommet tidligere! Nej! Hele mit hær er væk! Okay, men vi gjorde det godt. Vi tjente 50.000 penge. Jeg ved ikke, hvor min her. Skal jeg så end battle? End fight. Fint nok. Vi ender fighten. Så starter vi en ny fight. Oh god, hele min her er død. Goddammit. Men vi kan købe et bord her mere. Så har vi alle bordene nu. Nu skal de bare opgraderes fuldstændig sindssygt. Vi har allerede opgraderet de her rimelig meget. Næste, vi skal opgradere, det er denne her. Men inden vi gør det, så kører vi den her. Vi skal have nogle dæmoner. Skal vi ikke? Vi skal have nye soldater. Hvad koster de her? De koster 2.500 stykket. Okay, you ready for this? Vi fik en mytisk Sala. Den har 1% sakse. Ui, det var godt. Og vi fik en baby titan. Det her, det bliver den fedeste her i verden nogensinde. Kan vi spawne? Vi spawner nogle flere. En baby titan mere. Så kan vi evolve den, kan vi ikke? Øjeblik. Inden vi gør noget, så... Jeg vil gerne evolve den her. Evolve thing. Ja. Vi fik en plasma baby titan. Det er ret fint. Og så har vi pickle her. Kan vi også evolve? Yes. Nu bygger vi en endnu sejr her. Og så viser vi de der åndssvage pirater, hvem det er, der bestemmer vi. Ball throwers, dem kan vi evolve dobbelt op. Hva? Dem kan vi evolve to gange, mand. Evolve igen. Det kunne vi ikke. Han tog fejl. Så har vi baby titan. Det her, hvad var det her? Var det ball throwers? Dem skal vi have to af. Den her, det var ball throwers.
Dem skal vi have to af. Åh ja. Og ja, så har vi ham, Sala, vores mytiske ting. Og skal vi have en healer med os? Ingen idé, om den er god eller ikke er god, men vi skal have den med. Det er 100p. Hvad har vi? 5 pladser tilbage. Hvad koster de her? Vi kan have en med dem her. Vi har en med dem. Vi har den fedeste her nu. Start. Prøv at se den her. Hvad? Så man lige den her. Vi har en baby titan. Okay, vis lige dem her, hvem der er boss. Er I sød? Ja. Vis mere, hvem der er boss. Gør noget. Gør noget mere. Jeg vil... Jeg har mistet en af mine folk, jo. Det er altså ikke meningen, der skal dø folk her. Hvad sker der? Healer du dem? Der står du en healer. Healer du? Please spawn best troops. Kan vi gøre det? Okay. Upgrade your campsite to train more. Okay, så kommer de her. Okay. Jeg kommer med en ny her nu. Nu viser vi de her åndssvage pirater, hvem det er, der bestemmer. Er det Comkeen Gaming, eller er det piraterne? Hvad? Det kunne jeg godt tænke mig, at vi lige afgør nu. Vi venter lige på min her. Okay, her. Er I klar? Det her, det er... Hvor... Er I... Jeg spurgte, om I var klar, skulle I ikke gå derhen? Nu skal I gå derhen. Nu skal I vise dem, hvem der er boss. Ikke også? Er det Comkeen Gaming, eller er de åndssvage pirater? Det er Comkeen Gaming, der er boss, er det ikke? Vi har en baby titan. Der er der ikke noget at være bange for. Vi har en baby... Den er død nu. Vi mistede vores baby titan i et slag. Smadre dem. Okay. Vi giver op. Kom, King Gaming, giver op. Det er fint nok. Vi finder på noget andet, ikke også? Vi holder os bare til dem her op. Det er fint. Baby titan laver karate spark. Det er fint nok. Vi laver kassen deroppe i stedet for. Vi har meget mere. Vi er level up. Hvad sker der med det? Men det er lige meget. Vi har fået meget mere, vi skal herud og bygge nemlig. Fordi hernede, der er der en lille by, man kan bygge. Og der er alt muligt her ovenpå, vi kan bygge. Nobody knows. Lad os få gulvet. Det der skal vi have. Pillars skal vi også have. Væg mere skal vi også have. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at være heroppe, men jeg forestiller mig, der kommer til at være noget mega fedt, ikke også? Vi har brug for noget mega fedt her. Sidewall. Oh yeah. Backwall. Oh yeah. Wall. Han har gjort det. En dojo. Vi har en indendørs dojo her. Staircase palace. What the crap? Hvad er der så heroppe? Der er tag mere, eller hvad? Ja. Hvis ikke det her betyder, at vi vinder det her spil, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det gør. Vi skal bare have flere penge, mand. Hvordan får vi flere penge? Statuer. Det tror jeg nok, jeg har fortjent med alt det krig, jeg har vundet lige nu, hva'? Hvad har vi her? Guld? Hvad er det her? Front wall, side wall. Man kan bygge en hel landsby hernede, men spørgsmålet er, får man noget ud af at bygge den? Altså, der er ikke flere droppers, tror jeg. Jeg burde bruge alle mine penge på at opgradere de dropperstande. Det her, det giver bare en masse vand, som vi skal bruge til at sende vores hær i aktion, og vi har ret meget vand lige nu. Vi kan godt lige bygge lidt mere, sådan så vi kommer til at hele tiden at have meget vand. Men vi skal bruge det til bare at sende hæren afsted, og jeg har sendt hæren afsted for at gøre op med de der pirater, der er. De er ikke nået så langt, som I kan se. Men de gør deres bedste for at vinde over piraterne, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor titanen skal. I skal ned og flække de der pirater. Det er sådan, jeg tjener penge. Jeg tjener penge på, at I flækker pirater. Jeg tjener ikke penge på, at I flækker dem der, vel? Så er det med mig nu. Hvis bare vi kan få et par stykker af dem, så kan titanen gå ind og rydde op resten. Ja. Vi fik en kaptajn. Kaptajnen er nede. Det er min titan også. Det er fint nok. Men vi giver ikke op. Vi skal nok få de her åndssvage pirater, ikke også? På et eller andet tidspunkt, så er de så færdige, mand. Der er én pirat og et piratskib tilbage. Og nu kommer Comkeens her for at gøre det af med dem. Ikke også? Gør piratskibet nede, tror jeg. Så han har vundet! Comkeen Gaming har taget med den. Har han ikke? Jeg tror, vi har gjort det. We are the champions. Jeg gjorde ikke noget, men det var alle mine folk, der gjorde alt muligt, ikke også? Så vandt vi. Lige sige, vi har vundet nu. En hemmelig hule, der kræver 25.000 power. Hvad har vi? Oj, den lyd kan ikke lide. Hvad er det for lyd? Vi har ikke nok i hvert fald. Lad os bare sige sådan. Vi har ikke nok. Vi er level up. Vi har alt muligt. Vi kan nu købe... Vi har købt lightning capsule. Det betyder, at vi kan få endnu flere mega fede tropper. Prøv at se, hvor fed hende der er, for eksempel. Vi starter med at få 35.000. Vi kan åbne en, ikke også? En kan vi åbne. Vi fik den nederste af dem alle sammen. Men det er fint nok. Vi har åbnet en. Det betyder nu, at vi har... Hun er, selvom vi kun har åbnet en, hun er stadig den fedeste af alle sammen. End fight. Reset arme. Vi skal have hende her. Hvad koster hun? Vi skal bare maxe hende her, skal vi ikke?
Vi kan bare maxe hende der. Hun kommer til at vinde hele krigen, gør for os, gør hun ikke? Er det ikke? Er vi ikke sikre på, hun gør det? Okay. Start. Na. Hvor blev min... Jeg ved ikke, hvor min her blev. Men det vi gør nu, vi siger, følg efter Kom Keen Gaming. I går også, de her, de kommer til at... Vi har allerede taget den her, eller hvad? Fint nok. Hvis I lige går en lille smule hurtigere, så ved I hvad, så vil det være rigtig dejligt for mig. Kom Keens her mod de her nede. De har ikke en chance, og de ved det ikke nu, fordi min her er fuldstændig uovervindelig. Prøv at se det der. Okay, vi mister nogen, men det er fint nok. De smadrer løs. Vi laver... Hvor bliver min folk her? Hvor blev min her, ikke? Min her er død. Min her er færdig, ikke også? Jeg tror bare, vi skal have nogle flere af dem her, tror jeg ikke. Tror ikke, det er det, der kommer til at gøre det hele forskellen der? En mytisk... Den er den samme, jo. Ja, det er fint nok. Nu får vi noget mega fedt, ikke også? Den her... Kom. God damn it. Okay, så vi kan det mindste evolve. Den her... Den bliver fuldstændig vanvittig fed, den her. Det blev den dårligste af dem alle sammen. Føles fedt. Rigtig fedt. Man kan opgradere camp sizes. Og det koster næsten ingenting at opgradere dem. Så kan vi få et meget større her jo. Okay, 49.000 for den næste. Men stadig ikke også. Stadig den første upgrade var mega billig. Og den er stadig mega billig. Okay, 30.000 for den næste. Men det er stadig mega billigt. Vi kan få et meget større her jo nu. Så kan vi smadre løs. Okay, vi lader lige dem der. Fordi så tror jeg, vi er nok til at opgradere den næste herover. Hvad? Vi kan få en gigantisk her nu jo. Altså, hallo. Okay, gigantisk her. Det blev en lidt større her i hvert fald. Det blev uanset hvad en lille smule større her, ikke også? Så det er da skønt. Hvad sker der, hvis vi går hen til en af de andre spillere og tager hans, hvad? Kan vi smadre dem her? Jeg tror nok, vi kan. Det bliver nemt. Prøv at se det der. Det er bare smadretid. Det er hvad det er. Kæmpe smadretid. Går vi ind og tager den her? Med min kæmpe store her. Ja. Kæmpe smadretid, hva'? Vi taber så meget, gør vi ikke? Jeg tror, vi vinder. Jeg tror lige præcis, vi kan vinde. Det er lidt smadretid lidt nu. Jeg tror, vi taber. Vi har en tilbage. Hun er til gengæld rigtig god. Hun er død nu. Okay, fedt. Lad os lige slutte af med at få en epic her. Vi kan sende ud over til verden med... Jeg sagde det! En epic! Sagde han og spawnede ind. Vi skal have flere, så vi kan evolve dem. Skal vi ikke? Lad os lige prøve at tjekke noget. Han er okay. Han er ikke fantastisk. Han er faktisk ret skrald. Han har meget liv. Giver kun en lille smule mere skade. Til gengæld fylder han rigtig meget. Han kommer til at være skrald jo. Men nu har vi til gengæld to af dem. Hvad? Så kan vi evolve dem til noget mega fedt. You can only evolve as not evolve. Nu kan vi evolve ham til noget mega. Vi fik den bedste. Hvor sindssyg er han nu? Han er stadig kun lidt mere sindssyg. Det er fint nok. End fight. Ja. Despawn alt det her. Jeg skal have en af dem her. Ja. Og så resten må godt være dem her. De er rigtig gode nemlig. Start fighting. Start direkte mod midten. Han går forrest. Så hvad i alverden er det der? A challenger approaches. Hvad? Smadrer vi den? Challenger down. Kom Keen vandt over sin... Hvad var det der? Hvad skete der? Blev vi battlet mod? Vi mistede vores held. Se nu der, vi mistede vores held jo. Okay, det er fint. Tager vi midten. Der er kun lige 200 pirater hernede. Og et skib os. Kan vi gøre det? Hvis jeg nu bliver herop og holder øje med, om I gør det, så kan I lige... De gør det ikke. De stinker. De er vildt dårlige. De gjorde det ikke. Goddammit. Mens hæren er på vej mod den sikre død, ser det ud til, så slutter vi den her video her. Kunne I tænke jer endnu mere, så er vi så super ved at trykke på like-knappen lige ned under og smid bare gerne en kommentar og fortæl mig, hvad I synes. Husk nu at subscribe også, ikke?